denne uges indbydende menu har vi blandt andet en grim ælling, Legos nye Star Wars-spil og et besøg på en hårdt arbejdende computeranimationsskole, hvor fremtidens animatorstjerner udklækkes. Men først skal vi have en nyhed fra DVD-markedet. Den gamle tegneseriehelt Corto Maltese har altid været lidt af et mysterium, og det er måske også derfor, så mange har fulgt med i hans historier i Hugo Pratts album. For 2 år siden kom der en lang tegnefilm med Corto Maltese, og nu er der kommet en DVD-boks med en række andre eventyr. Corto Maltese blev født i 1887 ifølge hans skaber, den italienske mestertegner Hugo Pratt. Pratt udgav den første fortælling om Corto i 1967, og siden fulgte en række album, der er blevet tegneserieklassikere. En fantastisk tegnestil, en gådefuld stemning og indviklede historier, der ofte blander virkelighed og fantasi, det er Corto Maltese. Den nye DVD-boks består af animerede udgaver af de mest kendte Corto-historier, hele vejen holdt i Hugo Pratts stil. Musikken er et kæmpe plus, men desværre kan man kun vælge engelsk lyd, og egentlig skulle Corto vel have talt italiensk eller fransk. 4 af de lange Corto-historier er blevet til 4 spillefilm. Her er vi i den allerførste, Balladen om det fordømte hav, hvor Corto er sammen med en af seriens faste skurke, Rasputin. Corto, I have 2 boats now and you have none. Personally, I prefer my method. We were just supposed to steal the cargo, not kill people for fun. I never said it was fun. We'll see what the monk thinks about this. Ha, the monk. At least give us some water. You won't need it where you're going. Rasputin, no! Well then, come closer. You're not afraid of an old woman. Corto-historien er ofte bygget over de sære personer, han støder ind i på sine rastløse rejser. Her møder han en heks, der praktiserer astrologi, voodoo og andet godt. You should know by now, I don't believe in principles. Yeah, that's right. They change when it's convenient, like chameleons. Let me give you a more concrete reason then. 1,000 pounds sterling in gold. How's that? 1,000 sterling? Oh yes, that's quite a lot of money. But will you expect a lot in return? Perhaps. Der er meget snak i serien, men der er også action, selvom den kommer i små, korte sekvenser. Corto møder folk fra alle tidsaldre. Her er vi i Venedig under 1. verdenskrig. En krig, der her sættes i forbindelse med keltisk mytologi, og derfor blandt andet involverer selveste Merlin, troldmanden. Who has the impudence? Alas, Oberon, have you no respect for my sorrow? Your sorrow is nothing compared to the perils threatening England right now. The Saxons. They're back. In that case, we need another King Arthur. And new knights of the round table. We need Roman allies and a large army. The Romans left over 10 centuries ago. Now our allies are the Americans. Which is good, too. You, Morgana. You know where Arthur rests. Summon him. Awaken him. Sadly, it is too early. He must sleep for a few centuries still. What's that? A fairy tale? Of course. What else could it be? But that German submarine, on the other hand, is real. We do need help. What's your name, pretty raven? My name's Puck, and also Robin Goodfellow. I have lost my mind. I'm chatting to ravens now. Must be time to quit the booze. Goodbye. Det gyldne hus i Samarkand er en af de mest kendte Corto-historier. Her er han på skattejagt, som altid i lande, hvor der hersker forvirring og krig. You got your facts wrong, Corto. Welcome to the sect of the Hashishan. Don't make any moves and you'll be just fine. What'll happen when Bahiar finds out his chauffeur's a traitor? Bahiar's the traitor. He's only after his own interests. At least we're loyal to one another. Udover de 4 lange film, indeholder DVD-boksen også 6 korte fortællinger, blandt andet den om leopardstammen, der hærger i Afrika, netop som Corto kommer forbi. Hey, down there! Who did you shoot at?
One of those witch doctors lurking around. He was coming from the ship, but I missed him. Good! He was probably just scrounging for metal. I don't think so. This witch doctor didn't pull any punches. He killed one of the guards. And left this behind as a souvenir. De animerede Corto Maltese-eventyr er måske ikke helt på højde med den oprindelige tegneserie, men de rammer nu alligevel stilen mægtig godt. Lego har længe haft et samarbejde med Lucasfilm, et samarbejde, der har vist sig at være meget givtigt, ikke bare på Legos salg af klodser, men også på computerspilfronten. Legos Star Wars-spil blev så stor en succes, at der nu er kommet en efterfølger. Selvom der ikke er så skrækkeligt meget nyt i fortsættelsen af Legos version af Star Wars-universet, så er det nye spil alligevel en fryd for alle, der elsker Star Wars, og især dem, der holder på, at de første tre film, episode 4-6, er de bedste, og at de helst skal ses i deres oprindelige udgaver fra for snart 30 år siden. Spillene er tydeligvis lavet af ægte fans, for der er tonsvis af detaljer, som kræver, at man kan filmene i søvne. Spillets stil og opbygning er eksakt det samme som i det første Lego Star Wars-spil, bortset fra de nye baner og nogle små nye oplevelser. For eksempel kan man nu bruge alle de fartøjer, man kan få fingre i, også fjendens. Og styringen af dem er god, så det er en god variation fra de mange kampe på lyssværd. Spilsituationerne er næsten alle hentet direkte fra filmene, og det er med til at gøre oplevelsen sjov for alle fans. Næsten alle figurerne er dog nye, og det betyder, at det hele føles både velkendt og hyggeligt, og samtidig nyt og spændende. Man kan også spille i samarbejde med en anden spiller, det kunne man ganske vist også i etteren, men det fungerer bedre nu og er en virkelig vigtig detalje. En irriterende ting er, at det tager et stykke tid at rette på indstillingerne, som fra starten er lidt mærkelige, men når det er overstået, er man klar til at spille. En smart detalje er, at spillet selv indstiller sværhedsgraden efter, hvor god eller mindre god man er. Resultatet er derfor, at man bestemt ikke føler sig dum. Lego Star Wars 2 holder også ret længe. Man skal naturligvis hele sagaens tre kapitler igennem, fra Luke Skywalkers afrejse hjemmefra til kampen på Endor. Og fordi spillet holder sig til de oprindelige versioner, spiller de små Ewoker en meget stor rolle. Når man har klaret hele historien, kan man gå tilbage i banerne og forsøge sig med andre figurer i de samme situationer, og der er også masser af små og store bonusmuligheder overalt. Man skal nok vende sig lidt til at se det flotte Star Wars-univers i Lego-version, men det er med til at gøre det hele sjovere og mere ironisk, og faktisk føler man lidt, at man spiller med en af de mange fanfilm, ikke med det helt rigtige Star Wars, og det gør faktisk ikke noget. Efterårets store opbud af computeranimationsfilm byder også på en enkelt dansk produktion. Den kommer naturligvis fra A-Film, det flittigste danske tegnefilmstudie kendt for film som Terkel i knibe og Asterix og Vikingerne. Studiet har også stået bag serien om H.C. Andersens eventyr fra TV, og det er også hos H.C. Andersen, at de henter inspiration til deres nye film. Det er den gode gamle Grimme Ælling, der er hovedpersonen i A-films H.C. Andersen-inspirerede computeranimationsfilm, som allerede har været ud som tv-serie i et stykke tid. Og han har det hårdt, som historien kræver, især i Annegården. Men noget siger Ællingen, at der er noget andet i vente. Han ved det jo ikke, men alle, der har læst historien, er klar over, at svanerne betyder noget særligt for den Grimme Ælling. De er godt nok smukke, hva'? Ha, hvad ved du egentlig om at være smuk, klump? Ja, hold dig væk fra vores sø, klump! Farvel, klump! Idiot! Stakkels lille fyr! Børn kan være så lede! De kalder ham klump! Nej, ved du nu hvad? Siger, han er lidt klumpet, men derfor er der jo ingen grund til at sige det på den måde. Men det er nu ikke så underligt. Det nye i historien i forhold til Andersen er rotten Rotto. Miau. En
hæmningsløs svindler, der drømmer om en tilværelse i showbusiness, men som altid får spændt ben for sine egne planer, alt imens han jagtes af sin fortid. Otto bliver ællingens far meget mod sin vilje, og han forsøger da også at få sit plejebarn lanceret som stjerne. Jeg giver jer! Grimme! Er han begyndt, eller hvad? Åh, se nu at komme i gang! Det lykkes Rotto og ællingen at flygte fra Annegården, men verden udenfor er lige så ugæstfri og til med en del farligere. Hjælp mig. Det var tæt på. Lad os komme væk. Men far, hørte du ikke, at hun sagde hjælp mig? Nej, hun gjorde ej. Hun sagde, glem mig. Man kan meget nemt høre galt. Grimme? Her kommer Rosa og Rotto. Åh, nej! Jeg kan da ikke spise den. Men du vil ikke være den første rotte, der havner på min tallerken. Du giver mig virkelig kvalme. Men forholdet mellem ællingen og rotten udvikler sig langsomt i retning af noget positivt, selvom der er mange udfordringer undervejs, og selvom personerne ændrer sig markant. Hvem er du? Grimme. Jeg kønner, er du ikke? Nej, nej, jeg mener, det er mig. Grimme. Syret. Det er skønt. Jeg mener, før var du bare grim, men nu... Men nu har du ligesom fået mere personlighed, ikke? Klart! Eventyret om den grimme ælling ligner meget sig selv i den nye udgave på trods af de mange ændringer. Ællingen selv er en sympatisk, morsom figur. Han er klart det bedste i filmen, og hans transformation fra ælling til teenager er meget morsom. Stop nu, det er klynkeri. Jeg kan ikke gøre for det. Jeg har det mærkeligt. Nå, hvor går det dig? Hvad nu? Du forstår ingenting. Forstår ikke hvad? Der kan du se, hvad jeg siger. Du har forandret dig. Duh. Interessant. Hvis nu jeg beder dig om at give mig et knus. Du er bare så totalt pinlig. Aha. Og hvad nu, hvis jeg siger til dig, at du ikke må flyve, før du er fyldt 18? Glem det. Det kan du ikke. Det er totalt unfair. Jeg tror, jeg ved, hvad der er vejen med dig. Gør nu. Ja. Jeg har set det mange gange før. Det skete for mig selv engang. Du er blevet teenager. Lige hvad jeg har brug for. De mange computeranimationsfilm har gjort, at der er stor efterspørgsel efter folk, der er gode til at bevæge figurer i 3D. En af de skoler, der uddanner folk til den slags, hedder TrueMax og ligger i København. Hej, jeg hedder Mujat. Velkommen til TrueMax.
I udkanten af København ligger Trumax, som efterhånden er blevet en af de største 3D-skoler i Skandinavien. Her sidder 3D-animatorer i næsten alle aldre og knokler med animationer og opgaver. Al undervisning foregår selvfølgelig foran en skærm, og i dag har nogle af eleverne fået en lidt speciel opgave. De skal give liv til en bold. Lige nu sidder jeg og leger med noget deformers og noget rigid body og en masse partikelsystemer. Og det skulle gerne munde ud i en bold, der hopper rundt på skærmen og laver en masse mærkelige ting, og der går ild i den, og den vælter ting over og sådan nogle ting. For et lille års tid siden, der prøvede jeg Trumax's intro-kursus. Efter at have set, hvad de folk, der går hernede, de kan, der var jeg hooked. Og så tog jeg deres fundamentals og er røget videre på advancene. Og jeg håber selvfølgelig, at det munder ud i et eller andet job i spilbranchen, som Danmark jo er ved at udvikle sig godt i. Jeg startede, fordi jeg altid interesserede mig for film. Og så blev jeg fan af Ringens Herre. Og så på den måde er jeg kommet ind i at lave 3D. Andre elever arbejder med ansigter og mimik og lærer om ansigtets anatomi og opbygning. Underviseren arbejder til dagligt i spilfirmaet Electronic Arts, et af de største på markedet. For at undgå museskader og firkantede øjne, slapper eleverne af med bordfodbold, og der drikkes en del cola. Eleverne skal naturligvis lave deres egne film. De er ikke så lange, men her har eleverne mulighed for at skabe deres egne figurer og universer. Det er uhyre tidskrævende at lave 3D-animationsfilm, så de arbejder sammen om de fleste af dem. For at blive elev på Trumax kræver det selvfølgelig, at man har stor interesse for 3D, men også en ret god økonomi. En uddannelse på Trumax er nemlig ikke helt billig. Det er meget vigtigt, at man brænder for det, og man kan lide at arbejde med figurer hele dagen lang. Man kommer til at sidde her mange timer. Uddannelsen koster over 200.000, og det gør den, fordi at vi bruger nogle af de bedste gæstelærer, nogle af verdens bedste folk fra EA Games, ILM, Pixar, firmaer, som man ser deres produkter i biografer, eller man sidder og spiller deres computerspil som Blizzard og andre firmaer. Man får sig en professionel karriere, når man går her. Det var vigtigt at sige, at jamen, uddannelsen koster penge, og vi får slet ikke noget støtte for det, så den er 100% selvfinansieret. Jeg arbejdede med 3D i starten og 3D Studio Classic, den gamle 3D-program. Og efterhånden så ville jeg gerne blive mere professionel til det. Og så søgte jeg rundt omkring, de var så i 98, og se om der ikke var mulighed for at starte et eller andet sted og blive bedre til det her og blive professionel. Der var ikke rigtig nogen steder, så var det der beslutningen kom om at starte noget op. Og dengang startede vi med 7 elever, og i dag der er vi oppe på 100 elever. Altså efterhånden, så ser man 3D over det helt. Næsten, altså du sender fra fjernsyn, så ser du reklamefilm, du går i biografen, så ser du CG-animerede film, du spiller computer, de er lavet i 3D. Og efterhånden, så er der også mange dokumentarprogrammer, som bruger 3D til at illustrere, hvad der er sket før, hvad der sker i fremtiden. Og som, sådan noget som smykkedesign, og altså, det bliver ved med at sprede sig. Så jeg tror, muligheden for 3D bliver bare bredere og bredere og bliver brugt i flere og flere sammenhæng. Samtidig med, at Trumax er en skole, har de heldigvis også andre og større ambitioner, nemlig om at producere en 3D-spillefilm på et tidspunkt. De har allerede lavet en meget flot animationsfilm på 10 minutter, bygget over H.C. Andersens Den Standhaftige Tinsoldat. Det tog også 10 måneder at producere filmen, fra idé til slutresultat. Og det har givet os ambitioner om at lave mere. Så hvem ved, det næste film, du kommer i biografen og ser, det er en, vi har lavet. Og måske er det Shrek 4 eller 5. Udover at undervise, bruger Mojat også en del tid på egne projekter. Deriblandt design af en ny og anderledes charmerende figur til PC-online-spillet World of Warcraft. En af de ting, jeg blandt andet arbejder med, er en ny figur til spillet World of Warcraft. Og det her det er en dæmon, som er bygget op i 3D. Og her kan man se ham fra forskellige vinkler. Og jeg har valgt en vinkel, som
som det her, hvor vi har noget forgrund, og så har vi ham i midten. Og jeg forestiller mig, at han er lige landet med det der med toer i baggrund. Der er sådan tre stykker, og de er nogle af hans andre dæmoner, der er på vej ned til jorden. Så han er en af dem, der lige dukker op. TrueMag-skolen har naturligvis sin egen hjemmeside. Den har vi et link til på Troldspejlets hjemmeside, hvor vi også har links til andre danske skoler, hvor man kan blive undervist i 3D-animation. Sweet Jesus. Den danske tegneserie om de gamle guder i Valhalla startede i 1978 og er siden blevet en af de mest læste herhjemme. Tegneren bag, Peter Madsen, er stadig aktiv, både med andre serier og med den, selvom der dog er langt mellem de nye Valhalla-album. Det er faktisk 5 år siden det sidste kom. Men nu er der kommet gang i tegneriet igen. Hele 3 nye album er planlagt, og det første er netop udkommet. I Valhalla nummer 13, Balladen om Balder, er vi nået til fortællingen om Balders død. Ifølge mytologien aflagde alt i naturen ed på ikke at skade Balder, så han blev usårlig. Men som bekendt glemte man at tage misteltenen i ed. Ellers er albummet ikke helt i overensstemmelse med den oprindelige Edda-fortælling. I Eddaen var Loki historien superskurk, men her er han nærmest mest optaget af at beskytte Balder mod den forbitrede blinde Høders anslag. Det skal dog bemærkes, at Loki gør det af rent egoistiske motiver. Uden at afsløre for meget, kan vi sige, at det hele ender lykkeligt. I sandhed en ny måde at se det hele på. I en drømmesekvens får vi dog en smagsprøve på et par af de dramatiske og uhyggelige elementer, som fandtes i Edda-versionen. Serien om Valhalla har sin egen hjemmeside, og her kan man blandt andet se eksempler på, hvordan den bliver til fra manuskript til færdig side. Marvel-superhelten Iron Man, Jernmanden, debuterede i 1963 i USA, skabt af Stan Lee og Jack Kirby. Hans hemmelige identitet er den geniale våbenkonstruktør Tony Stark, der må redde sit eget liv ved at indkapsle sig i en uforgængelig panserdragt, som han selv har opfundet. Dragten giver ham superkræfter, så han slutter sig til universet af superhelte, som vier deres liv til at bekæmpe ondskaben. Nu har forfatteren Orson Card og tegneren Andy Kubert skabt en ny oprindelseshistorie til helten, hvor vi begynder, før han blev født. Hans forældre er i fuld gang med at skabe den banebrydende grundforskning, som Tony Stark siden skal videreføre. Men en ond skæbne, såvel som en ond forbryder, griber ind i begivenhederne, og lille Tony Stark bliver født som en genial vandskabning, som kun kan redde livet ved forældrenes opfindelser. Og så begynder hans lange, seje kamp for endelig at blive Jernmanden. Ultimate Iron Man er oprindelig en serie på 5 hæfter, som i Danmark udgives samlet. I sidste uge var vi på tidsrejse med 4 af Star Trek-seriens tapre rumbesætninger i anledning af en ny DVD-boks med udvalgte episoder. Og her kommer nu en anden boks i samme stil. Denne gang har de mange Star Trek-fans udvalgt episoder med de sære rumvæser Borgerne, som flere gange har udfordret vores tapre helte på broen. Borg-racen er et af de mest gådefulde og magtfulde fænomener i Star Trek-universet. De er cyborger, besat af tanken om at overtage alle andre racer, fordi de er så overbevist om deres egen lykke. De har ikke været med i alle Star Trek-serierne, men de har fået en stor fanskare, som altså her har udvalgt de bedste episoder. Fra Star Trek Enterprise-serien møder vi dem i nedfrosset tilstand, umiddelbart døde, men bestemt ikke uden liv. Here. Oh. Get me a medical kit.
Kaptajn Picard er nok den, der oftest har kæmpet mod borgerne og deres dystre rumskibe. I den berømte Best of Both Worlds-episode bliver han selv til en borg, og stjerneflåden står således over for en modstander af højeste karat. You may speak. We wish to end the hostilities. Then you must unconditionally surrender. Computer. Run diagnostic routine Alpha 36. Diagnostic in progress. First thing in the morning. I Drone, en af de mere usædvanlige episoder fra Voyager-serien, opstår et borgfoster fra en nanosonde i Enterprises holografiske læges særlige mobilaggregat. Man skal holde tungen lige i munden, hvis man skal forstå alt, hvad der foregår. They began to assimilate. Yes. Nanoprobes are encoded to utilize any technology they encounter. Once it assimilated the emitter, it began to transform this diagnostic station. Drone has increased in mass by 17%. Post-round-the-clock security. You intend to let it mature? The alternative is to pull the plug. And I'm not prepared to do that, not unless I have to. Borgerne har ikke de samme moralske kvaler som mennesker, og borgdronningen skyr ingen midler. Four of 12, subjunction of Unimatrix 525. You have a disease. You're one of many with this sickness. We want to cure you, but we need a better way to identify those with the mutation. Our testing method is too slow. It could take centuries to identify everyone. Help me find the interlinked frequency that binds all of you together. Then we can put an end to this. Dismantle him. Bring me his cortical array. I den sidste Voyager-episode, Endgame, står Captain Janeway ansigt til ansigt med borgerne i et stort opgør. Desværre er denne episode også med på tidsrejseboksen, som vi nævnte i sidste uge, og det er jo ærgerligt og lidt tåbeligt. Alter course to enter the aperture at coordinates 346 by 42. Belay that. I asked you a question. What is it? The road home. Troldspejlet er slut for i dag. I næste uge har vi flere film, for det er snart efterårsferie, og det betyder masser af nye film i biograferne.